Nu er der reportage her på P1. Den handler om at ryge og om den skrøbelige vilje til at holde op. Reportagen er på besøg hos Jackie på 4. sal. Det blæser en lille smule fra, man kan høre den altandøren. Der er en lille sprække, og så lyder vinden meget stærkere, end den egentlig er, på grund af den der lille sprække. Vi fik nye vinduer og altandør sidste år. Og der er så, altså man kan sætte altandøren sådan, så den åbner en lille sprække. Så der kommer en lille smule luft ind. Og det er den, så den har jeg næsten altid åben. Men så lyder det, som om det blæser, selvom det ikke egentlig gør det. Det plager mig at se helt pure unge mennesker begynde at ryge, fordi når de er unge, så ved de ikke, om de kan holde op, altså med at ryge, hvis de gerne ville. Og det er det, der plager mig. Jeg mødte en fyr engang inde ved biblioteket i Krystalgade. Altså, jeg kom ud fra biblioteket, og det første, jeg gør, det er at tænde smøg. Og så kom der sådan helt pur ung, det er mange, mange år siden, der kom en pur ung fyr ud og bad om ild. Og det fik han så selvfølgelig. Og så siger jeg til ham, du er for ung til at begynde at ryge. Så sagde jeg til ham, du er for ung til at begynde at ryge. Jeg tror, han så ud, som om han var 18-19 år. Og så siger han, så siger han selvfølgelig, hvad der er helt normalt, at det skulle han nok selv bestemme. Og så siger han, jamen, se på mig. Jeg er, jeg ved, i stedet 40'erne. Jeg bruger over 1000 kroner om måneden på cigaretter. Det er fuldstændig åndssvagt. Så tog jeg mig selv til hovedet, sådan, ikke? Og det småregnede også, ikke? Så stod vi og sludrede lidt og sagde, åh ja, det kunne godt være, altså. Fordi det er så dumt, ikke? Det er det, jeg synes. Men altså, på den anden side, så kan man jo også gøre, altså, man kan skille sig ud på en eller anden måde på ved at ryge. Det tror jeg, at, men jeg ved ikke, hvorfor. Jeg tror, det er derfor, man gør det her. Altså, som en slags oprør. Jeg ved ikke, hvorfor folk begynder at ryge i andre kulturer. For de gør det jo over hele kloden. Jeg var med en undtagelse, fordi jeg var sidste år, var jeg 3 uger i Uganda og besøgte en, jeg kender. Og der er det meget, meget sjældent, at folk ryger. Og jeg stod ofte uden for en forretning eller et kontor eller noget og ventede på Martin. Og så stod jeg og røg, og folk gloede på mig. Fuldstændig. Sådan som om de kunne slet ikke forstå, fordi altså
jeg var for det første var jeg hvid, og for det andet så jeg nogenlunde pæn ud, og sådan, ikke? Og de kunne slet ikke få det til at passe sammen med, at jeg stod og røg. Men på den anden side, så man kunne købe cigaretter alle vejen, og det kunne jeg så ikke rigtig helt forstå. Men jeg har kun én gang i løbet af de 3 uger oplevet at se en mand ryge på gaden. Og det var sådan så, at Martin og hans familie, de havde købt 2 askebægre, da jeg skulle komme. Simpelthen fordi det var så ualmindeligt, at folk ryger. Men altså, de ryger jo alle andre steder. Altså i Østen og i de arabiske lande og alle vegne ryger folk. Min mor var dansk, og min far var fransk. Min mor røg, både røg og drak. Min far havde ingen problemer i den retning. De blev så skilt, og havde en bitter skilsmisse, men jeg har aldrig holdt af min mor på sådan, altså, hun døde, da jeg var 21. Jeg har aldrig savnet hende. Min far døde 10 år senere. Du må klippe pauserne ud. Jeg var begyndt at ryge. Og så... De havde aftalt, at jeg skulle ned til ham 1 måned om sommeren og 14 dage om vinteren. Og det var sådan, så det var 31 dage, 30-31 dage, det kunne ikke være 1 dag mere. Men sådan var det jo så bare. Men så fordi han røg jo ikke, og han var i det hele taget meget sådan fornuftigt, men han havde heller ingen alkoholproblemer eller noget. Så overtalte han mig til at holde op med at ryge, mens jeg var dernede en sommer. Og så aftalte vi så, at jeg skulle ryge 3 cigaretter den ene dag, så 2 den næste dag. Og så en den tredje dag, og så skulle den være forbi. Og det var jo fint nok. Men så skulle jeg med toget hjem fra Paris. Og det første jeg gjorde, altså han plejede jo at følge mig til stationen. Men på en eller anden måde, jo, så gik jeg over i kiosken og købte en pakke cigaretter. Jeg mener, toget havde kun slat sig i gang, da jeg tændte en smøg. Og så fra det øjeblik af, der var jeg hook på de der skide cigaretter. Og jeg forstår det ikke rigtigt, altså jeg har jo aldrig kunnet holde op siden. Og så har jeg spekuleret meget over, altså, om jeg gerne vil, eller jeg ikke vil, for det er på den ene side og på den anden side. Og det er derfor, at tror jeg, folk ryger, fordi det er sejt, siger jeg, og vender det hvide ud af øjnene. Men altså, jeg ved ikke, altså, hvis jeg kunne leve mit liv om, så ved jeg ikke rigtigt, om jeg ville være ikke ryger, fordi så skulle jeg jo finde noget andet. Nu skulle jeg jo finde på noget andet, for om på en eller anden måde gøre oprør imod, jeg ved ikke hvad. Man kan tydeligt høre vinden.
Jeg har ikke så meget at sige. Ja, jeg er medlem af Ryge, Danmarks Rygerforening. Og i den forbindelse har jeg været heldig at få en plakat. Den der... hvad står der på den? Tillykke med rygeforbuddet. Sundhed, magt, frej. Jeg har været kontorvikar, og så har jeg været på fabrik, og jeg har haft småjobs. Jeg har aldrig rigtig fået en uddannelse, desværre. Så. Men så kunne jeg ikke altså til sidst. Det sidste job, det rigtige job, jeg havde, det var nu på Galler og Jessen. Der pakkede jeg slik. Og det var om aften, og det synes jeg jo var perfekt. Fra 3 til 11 om aften. Og vi kunne bare spise alt det, vi ville. De lavede ikke chokolade på den, altså den tid. Men de pakkede sådan forskellige ting i poser, og de der sådan tivoli-stænger og sådan noget. Og så stod der store bakker sådan i stabler, som man bare kunne tage, altså inden de blev pakket, ikke? Og der var nogle, jeg specielt godt kunne lide, sådan nogle karamelstykker. Altså, der var alt, mit problem har altid været enten kolleger eller ledelse. Og så... Altså, jeg havde en masse problemer, fordi min far var død, og jeg skulle... Jeg boede jo i Frankrig, og så skulle jeg tage hånd. Altså, så han havde en ejerlejlighed dernede. Og så skulle jeg lave selvangivelse på fransk og sådan forskellige ting, og jeg skulle skrive. Det var lige den periode. Jeg var der faktisk kun i 4 måneder. Der skulle jeg altid skrive brev til det franske skattevæsen. Og det plagede mig virkelig voldsomt, fordi jeg kunne ikke særlig godt og sådan. Og så... Der skete forskelligt. Altså, det tog mit overskud. Og så var der noget med de andre, der ikke alt... Altså, jeg kunne bare ikke overkomme det. Jeg turde ikke at melde mig syg. Jeg skammede mig og sådan. Og så var der noget med, at så fik vi en ny pige, og altså de der gamle fabriksmadammer, der havde jeg faktisk utrolig meget respekt for. Der var jo nogle af dem, der havde været der i 20 år, og de var fuldstændig fantastiske. Og så, altså, en eller anden grund, så orkede jeg ikke mere. Så meldte jeg mig syg. Og så bad jeg om at blive fyret. Men altså, det kunne jeg så ikke blive. Men altså... Og så... Det var så det sidste rigtige job, jeg havde. Det var Jackie, der fortalte i dagens reportage. Torben Påske havde produceret, og det var Jesper Told, der stod for teknikken.